Hej, Valdis. Det var lige min mor, der bemandede mig til markmandsmaskinen. Det gider jeg ikke nu, så jeg grimme sko på. Hvad så, tykke? Hvad så? Hvad så, tykke? Ja, du skal ikke bide min hånd af. Okay. Kan I se mig? Godt. Hvordan vender den? Den vender sådan her. Jeg skyder op på det, fordi min mor faktisk skal se Downtown og det. Downtown er der. Jeg kender det program. Det er dødssygt. Nu ved det. Så ja. Jeg har lige tænkt bare at gå rundt for nu. Bamsen med. You're so cute, you're so cute. Come and sit. Ups. Det skal ikke det der. Ståle. Så. Det her var bare lige hurtigt en blog. Jeg havde lyst til at blogge lidt. Og sådan fordi jeg kedede mig sådan, jeg skulle ud og komme altså før i dag var det helt overskyet, ligesom derovre. Så hele himlen var ligesom derovre, okay? Nu er det sådan... Det er faktisk ret pænt nu. Er det ikke rigtigt, Emma? Ja. Lille tisser. Ej, hun går, imens hun tisser. Det er the weirdest dog ever. Oh my god, Emma. Jeg vidste ikke, en pige kunne gøre det. Ej, jeg tror, den tissede på mig. Klamt, Emma. Nu bliver videoen nok lidt den. Ja, det er det. Ja. Den her video er dårlig kvalitet. Det er noget, det se. Wi-Fi S, jeg ved, den er skide gammel, skide dårlig, altså den. Men min største så, der var så i torsdags. Og der fik hun en masse penge. Og så aftalte hun med min master, som lige havde en iPhone 4 til salg til 1.500 kroner. Ret billigt. En sort iPhone 4 S. Og så... Jeg er dårlig til at fortælle historier, men altså... Og så... Hvorfor går jeg sådan der? Smil din brud på smillen. Det er dig. Så uskyldig. Hvad? Er det min anden sko? Hæ? Har du lige... What the beep? Så nåede jeg den virkelig så langt, eller var det Emma? Nå, men altså, hun har til... Men hvad står den? Hendes iPhone 4S til salg. Ej, lad være med det der. Oh my god, det er så tegnet simpelthen. Det er simpelthen grå sådan... Det er så tegnet. Så er klassisk. Nå. Altså det der smil til YouTube, så smiler det til dig, det er ikke rigtigt. Man får bare så mange dislikes. Det er sådan sygt. Men altså. Og så man står han, fordi hun har haft den her auditiv i rigtig lang tid. Det var 10 år, og hun blev 13 her i torsdags. Hun er godt gået. Og 2013. Hvorfor gør jeg sådan? Og vi måste have den til selv. Det var det. Og så måste jeg selvfølgelig købe den. Så hun bare sammen med rigtig lang tid. Så faktisk før hun fik, og så var det faktisk, så sparer hun sammen. Og så løber du den vej med en potteplante. Og så, hun ville jo altid have en iPhone, tror jeg. Hun sparer sig bare sammen til en bil, og så fik hun en til jul. Og så sagde hun bare, ville spare sådan random penge sammen. Men først fik hun HTC Wi-Fi S. Der fik hun en julegave i 2010, jeg ved ikke.
det vidste den fødselsdag i 2010. Og så lavede hun i et knap et år, eller noget. Og så tabte hun den i gang, og det var hun rigtig ked af. What var det? Og det var lige min Pau, der sagde, ja, jeg har en app, der hedder Pau. Jeg ved ikke, om I siger Pau eller Pau, men ja. Og den er sulten lige nu. Sådan. Hun vil gerne have den iPhone. Sådan. Eller, hvor hun får. Hun fik den i fødselsdagsgave, og hvorfor fortæller vi den her historie? Men det sidste med, hun købte iPhone her i dag, faktisk, og jeg fik den. Og jeg fik hendes hotshell. Ja. Hvorfor sig? Jeg vil på spætte af det. Nå, men solnedgangen er ret pæn. Jeg tænker på at lægge sådan et her billede på Instagram. Det tror jeg lige, jeg gør nu. Hvis jeg taber den her, så vil det bare så ironisk. Men det bum! Hvis I ser, hvad der sker. Nu filmer den med nedad. Kan I høre mig? Okay, kan I se det? Okay, filmer den nedad. Bum! Og nu begynder jeg at hoppe på trampolinen. Hvor jeg kan se de der blade. Hvor jeg kan se de der blade dernede med en trampolinen. Cool! Nu begynder jeg at solnedgangsbillede på Insta. Ved du hvad? Folkens, jeg laver lige en lille aftale til. Jeg laver lige en aftale mere. I dag lørdag. På mandag vil jeg udlægge en vlog mere. Og der er sikkert en speciel gæst med. Fordi en af klassen skal være med der. En af klassen kommer over på mandag, jeg ved ikke hvem. Men smid et men det nu vender en forkert fod. Sofia, fod. Smid et like eller et dislike. Hvis du kunne lide den her, bare dernede. Og en comment. Ja, tak. Så vil du være søde. Og jeg fryser virkelig meget lige nu. Oh my god. Skin. Ja. Lidt sår. Og det må mig. Ned, dislike, like, comment. Og så, en flyver. Jeg siger sådan lidt intens. Kan vide, hvad den her video skal hedde? Solnedgang på trampolinen. Ej, fuck det. This is, I guess.